Hos Fortum arbejder vi sammen med virksomheder og interessenter for et bæredygtigt og cirkulært samfund. Vi omdanner jeres farlige affald til fjernvarme og el, samt forbedrer industriens miljø- og ressourceeffektivitet, og genanvender olie, jern, metaller og restprodukter med sporbarhed gennem hele processen. Vi udvikler også ny bæredygtig miljøteknologi til f.eks. komplekse forureninger af jord, til flyveaske og til slam. Det er til gavn for samfundet. Med de bedste tilgængelige teknikker for affald til energi, går Fortum Recycling and Waste forrest i forandringen mod en renere verden.